bei seinem Escape-Block. Ja, den muss ich mit dem Vater lesen. Ich sage gerade, ja. Ja, die drei ist mega gut. Yes. Bis geht Blöcke. Bis geht. Black Friday. Aber ich glaube, das ist ein Junge. Aber ich glaube, da haben wir. Aber ich glaube, du hast auch so. Und dann noch. Dann ist es. Dann mega. Wenn die Abi sehst, dann die Abi. Heißt dann nur, Abi kommt umfach. Jetzt hätte ich. Da hat sie vorher die Pfeil. Hier die Pfeil. Hier die Pfeil. Aber ich sehe auch auf die Pfeil. Og til min fars kæreste. Ja. Hun har et navn. Cecilie. Ja. Og min far. Åh, det var min far. Og heroppe går min far og lillebrødre. Og ja. Så vi ses op for juletaget. Og vi venter på min lillebror og Cecilie, som vi så inde i H&M. Cecilie, hun just now, wow! Ja, film mig. Det er min far. Og hernede, der ligger min lillebror og sover. I kan ikke lige se ham. Men der er et billede af ham i videoen. Det tror jeg, I har set. Ja. Det der. Ja. Så ja, de er lige om lidt, så ja, vi ses. Okay. Nu er vi i H&M igen, og mig skal sige, at vi skal lave senere, så yes. Okay, så her er sådan lige nu, der går vi her i byen, og vi har været i H&M. Jeg har købt. Og ja. Ja, nu skal vi bare hjem og spise. Og slappe af og spise slik. Det er sådan. Så ja, der er jeg bare sige, at like og abonner og kommentere, og så ses vi næste.